Danskere har altid godt kunne lide at sejle, og de har også altid godt kunne lide at sejle til England. Det lå jo lige for. Det startede sådan set med dem her, vikingerne. De er berømte for at kløve skallen på folk og for at brænde deres huse ned til grunden. Men nyere forskning viser, at de sådan set især bare var branddygtige handelsfolk. Prøv at høre, min søn har lavet det her læreaskebær. Skal vi bytte der? Yes. Langt senere opstod så selveste Englandsruten. Det er noget ganske, ganske andet. Og hvordan det hele begyndte, og hvorfor den rute har betydet så meget for Danmark, det er det, vi skal høre om nu. Da dine tip-tip-olde forældre var børn, lå vi i krig mod tyskerne. Det var i 1864, og vi endte med at tabe. Og det, vi tabte, var sandelig til at tage at føle på. Tyskerne snuppede en tredjedel af Danmark. Hele Sønderjylland røg sig en tur i den forbindelse. Og det gjorde de såkaldte hertugdømmer også. Og hvad var der dernede, ud over hertuger? En havn blandt andet. Altona hed den. Det var jo ikke så godt. For det var især Altona, vi brugte, når vi skulle sejle vestpå til England, ikke mindst. Man kunne selvfølgelig stadig udskibe ting og sager fra Aarhus og København, for eksempel. Men så skulle man hele vejen op om Jylland, og det var en lang og besværlig tur. Danmark måtte altså have en ny havn ude vestpå, helt ud til Nordsøen. Man havde meget travlt, så man byggede en i en fart. Det var sådan Esbjerg blev til. Og snart var man klar til at sejle til England fra Esbjerg Havn, og dermed var Englandsruten åbnet. De første ture foregik med dette lækre skib, det hedder Riberhus. Det har hjul på siden, og det hjul er drevet af damp. Det er derfor, det hedder en hjuldamper. Det er jo ret snedigt. Og her har vi en ko og en gris. Man kan undre sig over, hvad de laver en film om færger, men det er der faktisk en god grund til. På nogenlunde samme tid, som havnen i Esbjerg åbnede, og Englandsruten var ved at komme godt i gang, ændrede det danske landbrug sig. Bønderne havde hidtil koncentreret sig om at dyrke korn, og den smule køer, grise og høns, de havde, det var mest til eget brug. Men efterhånden fik bønderne flere og flere dyr, især køer og grise, og de blev noget nær verdensmester i at producere smør og bacon. Men man kan jo ikke bare tage en ko og ryste smør ud af den, ligesom man ikke bare kan tage en gris og skære baconskiver direkte ud af kroppen på den. Man skal have mejerier, før man kan lave smør, og man skal have slagterier, før man kan lave bacon. Det er så her, den berømte danske andelsbevægelse kommer ind i billedet. Inden man så sig om, havde de danske bønder så meget bacon og så meget smør, at de kunne sælge ud af det, også til udlandet, det man kalder at eksportere. Og her var det så heldigt, at englænderne elskede dansk smør, og at de elskede dansk bacon. Ja, det gør de faktisk stadigvæk. Can I eat the Danish bacon rot, mom? Fordi det taster bare så dejligt. Så smør og bacon gik den ene vej, og dejlige penge gik den anden vej, og man endte faktisk med at kalde de skibe, der sejlede på Englandsruten, for baconskibene. Allerede nu er det lettere at forstå, hvorfor Englands bådene har haft så stor betydning. De er slet og ret en vigtig del af en blomstrende periode i den danske historie. Ja, de har faktisk været med til at skabe den. Der er en anden ting, som er vigtig, og den har med rejsen at gøre. Det er at rejse. At komme ud og se sig omkring. At opleve noget nyt. Træffe nye mennesker. Få et pust fra den store, hvide verden lige ind i ansigtet. Til det formål var England fortræffeligt. Blandt andet fordi det ikke var Tyskland. Men også fordi de var ret gode til at tale verdenssproget engelsk derovre. Danskere i 100.000 vis har taget turen med englandsbådene, enten for at komme på sprogskole derover eller for at besøge London med skoleklassen, eller for at være au pair-piger i halve og hele år hos velhavende engelske familier og det ene med det andet. Vi har knyttet bånd til England via de færger, og dermed til en vigtig del af verden. Og man kan sige meget om bacon og smør, men de er altså ikke i stand til at knytte nogen bånd. Det kan kun møder mellem mennesker. Man kan se på færgerne, at passagertransporten fik større og større betydning. Den allerførste færge, det gode skib Riberhus, som vi allerede har set, var bygget, så der var god plads til varerne.
for de var de vigtigste. Passagerer, dem var der kun plads til 21 af. Allerede 20 år efter, at Riberhus havde sejlet sin første tur, kom NJ Fjord på banen. Den kunne tage over 300 passagerer. Og så er der denne her, AP Bernstorff. Her var der plads til mere end 400 passagerer. Skibet er i øvrigt, som så mange andre af Englandsrutens skibe, bygget på Helsingør Værft, som jo er der, hvor Museet for Søfart i dag har til huse. Halløj, de der, nu passer de med. Og lidt på mit automobil. Ikke sang. At privatbilismen vandt frem, kan man også se på Englandsbådenes udseende. Ligesom læse ud af deres konstruktion. I 1950'erne hejste man stadig bilerne ombord med kraner. Men i 1960'erne, hvor folk virkelig begyndte at køre meget bil, altså virkelig for alvor, begyndte man også på at bygge færgerne, så bilisterne kunne køre direkte ombord. På de første bilfærger på Englandsruten foregik det gennem en luge i skibets ene side, bare en enkelt lille port. Men alligevel, dermed var en ny æra sat i gang. Og her er vi så oppe i 1970'erne. Englandsbådene blev store som krydstogtskibe, næsten. Denne her hedder Dana Anglia, og den kunne tage 1.372 passagerer og 470 biler. Skal vi flyve over på den anden side og lige tage den der også? Ja, jeg skal hjem, og konen har lavet krevinetter, og der er sur til. Nå, okay. Mange, rigtig mange danskere har lært at danse og kysse på de færger, for eksempel når de skulle på klassetur til London. Færgerne blev nemlig udstyret med både diskoteker og toldfrie butikker. Og det er jo noget, der ordentligt kan få danseskoene til at gløde. Bare spørg dine forældre, hvor kække de har været ombord på Dana Anglia, for eksempel. Hvordan ser du altså bare godt, Allan? Det gør du også, Bettina. Jeg hedder altså Jeanette. Det var også det, jeg sagde. Hvad siger du? Jeg sagde, skal vi ikke tage en pizza med bong til? Men se nu på en af de aller sidste færger, der sejlede på Englandsruten. Man kan godt se, at interessen ligesom har forskubbet sig mod varerne igen. Det var sådan set rimeligt nok, for der var ikke så mange mennesker, der gad at sejle med Englandsbådene mere. To ting drev gradvist passagererne væk fra den navnkundige Englandsrute. Den ene var, at det toldfrie salg ombord på færgerne forsvandt. Det gjorde de på grund af nogle toldregler, som man blev enige om i EU i 1999. Den anden grund var de mange billige flyrejser, der dukkede op. Man endte med at kunne købe en billet til London for det samme beløb, som en togbillet fra København til Helsingør koster. Og det benyttede folk sig selvfølgelig af. Ja, sådan udvikler tingene sig jo. Og det skal man ikke være så ked af. Vel?